Thomas, vi kommer relativt tidligt bagud, alligevel kommer vi foran, og nu står vi med 2-2. Hvad er din umiddelbare kommentar her efter kampen? Jamen, vi er selvfølgelig skuffet over, at vi ikke kunne få sejren. Kampen var rent faktisk kommet i det forløb, da vi kommer foran 2-1, som gør det lidt unødvendigt, at vi skal til at smide den. Rinke, som egentlig står en fin kamp, den rammer selvfølgelig en kæmpe knold dernede, og så ryger den op i luften. Det er ekstremt uheldigt, og lige nu er det lidt bitter, men altså, set over kampen, og især den start, vi leverede, så er det jo ikke sådan, det er ufortjent, at Køge kommer herfra med et point. Det var bare ærgerligt, at det var den måde og rækkefølge, det skulle ske på. Du tager konsekvensen af, at det halter lidt i første halvleg og skifter Anders K. ind. Vil du sætte et bord på den udskiftning? Jamen, jeg kunne have taget mange andre spillere ud. Eva var måske endda en af dem, der arbejdede hårdest ind, men i forhold til det, vi skulle lave med at have en ekstra angriber ind, så var det rigtigt at gøre. Men jeg vil sige, at der var en 4-5 andre, der kandiderede markant mere til at blive taget ud end Ege. Jeg er jo simpelthen ikke tilfreds med ingen gang til kampen, og jeg synes, det er lang tid siden, vi er kommet ud så dårligt fra start på hjemmebane, og det skal vi lære af. Fordi det er noget, man kommer til at halte efter, og det var kun et spørgsmål om tid, inden de skulle score. Vi snakker rigtig meget om de personlige fejl, og desværre bliver den også afgørende i dag. Hvordan skal I arbejde videre frem mod kampen mod Viborg på lørdag? Jamen, altså, det bliver en helt anden kamp, hvor vi skal til Viborg. Viborg er rigtig dygtig hjem. Men altså, hvis man lige skal gøre den her færdig, jamen, så synes jeg jo egentlig, i 70 af minutterne, der bliver der arbejde af det, der skal. Vi kan nemt acceptere fejl, men man kommer ikke ud på banen, og så leverer en halvhjertet indsats, så bliver man altså ikke tophold.